Og Simon, hvad vil du gøre med det? Hvad vil du gøre? Simon, hvor er vi på vej hen? Crime writing! Crime fucking writing! Hvad kan jeg gøre? Hvad kan jeg gøre? Hvad, Simon? Simon, hold på rettet. Sådan der. Hey! Jeg giver ned. Hey, der ligger du det. Og en flot butik. Fuck, det er vildt. Ja. Fik I det med? Nå, så holder vi her. Holder vi i kø. Men er vi ligeglade? Vi er ligeglade med... Jeg synes, det er mærkeligt det her. Jeg er stadig fuld. Du er mærkelig. Ja, du er mærkelig. Du er fuld. Du er fuld. Okay. Simon? Ja. Yeah. Jeg har hørt, det er overskyet her i Danmark. Det er det ikke. Det er bare en meget, meget mørk himmel. Hey, der er noget på min skærm. Ja, der er så skyer. Ja. Ja. Og for se det her, det er det vildeste. Jeg har en defekt airbag. Du er en defekt airbag. Der, kan I se det, folkens? Hey, skal vi ikke lave videolog? Du er en defekt airbag. Det er fucking mærkeligt. Det er bare sjovt sagt. Det er faktisk sjovt sagt. Jeg skal lige... Hey. Læskedrik.